Hej alle sammen. I dag er det præcist et halvt år siden jeg startede med at lave videoer. Jeg vil bare gerne sige tusind tak til jer alle sammen, som har set med og som har gjort det til hvad det er i dag. Det betyder rigtig meget for mig at lave de her videoer, så jeg håber at I vil hjælpe mig med at se de nye og med at dele med jeres venner, så jeg kan få endnu flere views. Og tusind tak. Skål! Ja, jeg vil også bare gerne sige tusind tak til alle jer, som ser med. Og fordi at de gider, og jeg synes måske det er lidt sjovt. Jeg håber at I vil dele, like, kommentere og subscribe på mig og vores kanal. Det vil bare gøre os alle sammen rigtig glade. Så tusind tak. Ja, jeg vil også bare gerne sige tusind tak til alle sammen. Hvad var det for en lyd? Jeg synes lige, at jeg hørte et eller andet. Tak skal I have. Tak! Tak. Mange tak. Tak. Tak skal I have. Mange tak skal I have. Tak skal I have. 6. Tak. Tak skal I have. Hold kæft, hvor er det kedeligt, mand. Tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Det kører stadig ikke for dig. Tak skal I have. Tak skal I have. Nej. Tak skal I have. Ja, det går stadig godt på jobbet. Tak fordi du spurgte. Tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Ja, mange tak. Jeg vil også bare gerne sige tak. Det betyder så meget for os. Tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Jeg vil bare lige sige tak. Tak skal I have. Ikke godt. Hej alle dejlige mennesker. Jeg vil bare sige tusind tak. I love it. You. Tak du så meget. Bare roligt. Jeg har den lige her. Hvor blev den nu af? Tak. Tak skal I have. Thank. Tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Mange tak. Tak skal I have. Og husk at kontrollere jeres vrede. Tak skal I have. Det har været mega nice. Tak skal I have. Jeg vil også bare gerne sige tak. Er det dig, Preben? Nej, det er mig, Leila. Jeg kan kende dit overskæg og din nakketatovering. Okay, så. Jo, tak skal I have. Tak skal I have. Ja, tusind tak skal I have alle sammen. Ja, mange tak skal I have. Jeg har taget den med igen, hvis I vil høre mere om den. Nej tak. Nå, jamen så smutter jeg igen. Hej. Tak skal I have. Jeg vil bare lige sige, at jeg har fået skiftet navn en gang til. Jeg har så ikke tid til at høre dit lange navn igen. Nej, hvis du nu lader mig snakke ud, så vil jeg sige, at jeg har skiftet navn til Erling Jensen. Tak. Tak dig så meget. Ja, tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have. Altså, jeg ved ikke, om jeg burde takke jer, for fanden. Det burde sgu da være jer, der burde takke mig. Altså. For helvede da. Thomas, Hvad for noget? du bliver nødt til at gå nu. Nej, altså nu er det Thomas, der snakker. Altså, for helvede altså. Men du bliver nødt til at gå. Vi har ikke mere tid. Ja, det er jo også lige meget. Jeg skal vel også pisse. Husk at subscribe.